hej derude. Der er det Sokkedukke-showet med Muhahahafen, som står der med vores, eller på vores meget fine baggrund. I dag, der har vi kaffetema, så derfor skal jeg lige under have noget kaffe. Nej, det er kaffetema! Så jeg skal lige ud og have noget kaffe. Jeg skal altid have kaffe. Nu har jeg været ude og hente kaffe. Du synger noget baggrundsmusik, det er godt. Men som sagt, så har vi kaffetema, og det skal handle om katte, der drikker kaffe. Eller bare om katte. Kun katte. Ja, kun katte. Og hvis du har lyst til at flytte dig lidt, din banan! Banan! Hvad har du gang i, mand? Som sagt, katte. Ja, det er fint. Katte. Det er en kat. Jeg havde slet ikke troet det. Katte. Ved du, hvad jeg er? Men Jeg er sur på dig. Vent lidt. Jeg kommer lige i tanke om, før vi begynder. Så skal vi lige se, hvordan det går over i køkkenet. Så vi kan se, at der er slåskamp både i køkkenet og her. Så ja, vi vender lige tilbage, når slåskampen er slut. Så er vi tilbage efter slåskampen her, men der er stadig slåskamp oppe i køkkenet. Det er så vidt, vi kan se, så... Nej! Slåskampen over i køkkenet er vist forbi. Fordi det der, det var sådan... Jeg kan altså bare fortsætte på emner. Jeg tror, den kom fra køkkenet, den der. Som I kan se, en dreng og en kat. Drengen græder, og katten, den går. Det der, det er meget synd for kattene, for jeg tror, det er siametriske kattekillinger. Siametriske kattetvillinger, killinger. Ting. Det der er en kat. I styrter lige med de krydder. Det der ligner en kat, der spiller død. Det der, det er en kat i mørke på en pind. Og den har bog af irriterende. Så derfor så går vi over til en anden bog. Skal vi have kaffe? Kaffe hvad? Kaffe? Ja, kaffe. Kaffe! Kaffe! Jeg har lige fået kaffe. Jeg har lige fået kaffe. Kaffe. Jeg vil have mere kaffe. Jeg vil have mere kaffe. Og nu slutter vi med kattetemaet. Sorry. Farvel. Og drik en masse kaffe.